Vi har valgt at skrive en opgave, når ironi bliver til mobning. Hvordan kan vi forstå ironi, og hvorledes kan relationen påvirke, hvornår ironi er ironi, og hvornår det bliver opfattet som mobning? Vi har været ude og observere en 9. A, hvor vi observerede, at læreren hun var meget ironisk over for eleverne, og vi følte faktisk ikke, at eleverne syntes, at det var lige så sjovt, som læreren syntes. Og hun var især meget ironisk over for en enkelt elev, som, ja, det lignede ikke som om, at han brød sig om det, og faktisk heller ikke helt forstod det. Og det gjorde, at vi følte det interessant at finde ud af, om ironi kunne føre til mobning. Og hvorvidt lærerne egentlig nogle gange faktisk ikke ved, at de mobber eleverne i form af ironi. Der har vi interviewet 4 AKT-lærere fra forskellige skoler for at finde ud af, om de egentlig vidste lidt omkring lærermobning, og om de godt vidste, at lærermobning stod rimelig højt på listen for mobbere. Og nogle af dem var selvfølgelig lidt overrasket, men nogle af dem var faktisk ikke overrasket over det. Og så har vi så spurgt dem med deres relationer, om de brugte ironi, og de 3 af dem brugte en del ironi, men sørgede altid for, at hvis der var nogen som helst tvivl, at forklare eleverne, hvordan det hang sammen. Den ene af AKT-lærerne havde rigtig god relation til hendes klasse, og det gjorde, at hun brugte rigtig meget ironi, og eleverne brugte rigtig meget ironi. Men de havde også brugt meget tid på at få rigtig gode relationer til hinanden. Og som hun har skrevet, at det er vigtigt med ironi, fordi man vil blive udsat for det hele livet, så man skal jo lære at forstå det. Den lærer vi interviewet fra specialklasserne, hun brugte ikke ret meget, fordi hun sagde, at det var lidt svært for eleverne nogle gange at forstå det. Men hvis hun brugte det, så var det også med meget, meget stort smil, for at de ligesom var klar over, at det var ironi. Hun nævnte, at det var lidt sværere at komme ind og få relation til eleverne, så derfor skulle man passe på med, hvor meget ironi man brugte. Så sendte vi jo skemaer ud til mange folkeskoler i overklasserne omkring ironi og deres relation til lærerne. Og de fleste af eleverne, de kunne godt forstå ironi, og deres lærer brugte ironi, og de syntes, det var okay med ironi. Og det har jo så bragt os tilbage til 9. A, hvor at vi tænker, er det bare os, som har fået det forkerte indtryk, og at eleverne har de egentlig en relation til hinanden, lærer og elev, som gør, at de godt kan lave ironi og forstå det, uden at føle sig mobbet. Og det leder mig videre til, hvad vi har brugt af teorier. Og vi har brugt Olweus teori, og det har vi blandt andet brugt, fordi at gentagende negativ og ondsindet adfærd hos en eller flere personer, som retter sig mod en person, der har svært ved at forsvare sig, føler sig mere eller mindre hjælpeløs. Og så kan man jo sige, hvis nu læreren laver meget mobning i klassen, eller meget ironi i klassen, som lyder mobbende til den enkelte elev, har eleven mulighed for at forlade lokalet, har eleven mulighed for at forsvare sig, og er det noget, der bliver ved med at ske gentagende gange, og bliver det mere ondsindet. Det er faktisk lidt derfor, vi har brugt Olweus teori. Og det drager os jo også hen mod teori 2, Wagners teori, situeret læring og praksisfællesskaber, som drager mere relation imellem lærer og elev, og hvordan at deres repertoire er, om de har de fælles mål og gensidig arrangement. Og det var også det, vi ville egentlig gerne have haft
interviewet 9. A, men af andre grunde kunne vi ikke komme til det. Så derfor fandt vi aldrig rigtig ud af, om 9. A egentlig havde aftalt, eller om de havde forventningsafstemt fællesskabet med læreren omkring ironi. Fordi hvis de havde det, så var vores konklusion af det, vi observerede, jo ikke korrekt. Så kunne det jo godt være, at de havde aftalt, at man godt måtte snakke sådan til hinanden. Hvis nu, at det ikke var, jamen så kunne det egentlig godt føre til holdvævsteori omkring gentagende negativ og ondsindet adfærd fra læreren, kan man sige, og til en person, som ikke kan forsvare sig og komme væk derfra. Hvis man skal kigge på de elever, som vi har interviewet i folkeskolerne, så kunne de jo godt lide mange af dem, når deres lærer blev brugt ironi, og de brugte det også selv til læreren. Så i de fleste af de klasser har der nok været en god lærer-elev-relation, samtidig med, at de også har haft et delt repertoire om praksisfællesskaberne, som siger noget om, hvordan man netop lige opfører sig i klassen. Ja, og det har så ledt os hen til endnu et dilemma. Er det muligt for eleven at gå på undervisningen, hvis eleven føler sig mobbet af læreren? Og ja, altså, de kan jo godt gå, men altså, du må jo ikke bare blive væk fra folkeskolen. Du skal jo have undervisning i Danmark, så hvis det er, altså, du kan få lov til at flytte skole, hvis det er et vedvarende problem, eller du kan, det er jo ikke altid nissen flytter med, hvis du flytter skole, så kan det jo være, at du starter forfra. Eller du kan få undervisning derhjemme. Men er det, altså, det kan jo ikke være rigtigt. Altså, læreren burde jo netop være den, der sørgede for, at der ikke var mobning i klassen. Og læreren burde jo netop sørge for at have en rigtig god relation til deres elever. Og arbejde på det. Ja, det er muligt at gå på undervisningen. Og så kan man sige, jamen, er det så mobning, hvis man har mulighed for at forlade stedet? Ja, altså hvis det er noget, der sker gentagende gange. Hvis læreren bliver ved med at bruge ironi, og de andre elever griner af en elev hele tiden, og eleven har svært ved at forsvare sig, faktisk bliver mere og mere indlukket, så er det jo ikke sjovt i en klasse. Og så har læreren og eleven ikke delt repertoire. Og det skaber jo dårlig stemning. Ja, og som sagt så er der lavet en trivselsundersøgelse på landsplan, som viser, at fra skoleåret 2015, der skal alle skoler faktisk gennemføre en obligatorisk trivselsmåling. Det er simpelthen et spørgeskema om elevtrivsel. Og det er jo faktisk rigtig fint, at man er begyndt på det, fordi der er jo rigtig mange elever, der har det dårligt i skolerne. Og det er jo lige så meget for at komme mobbe tilfælde til livs. Så relationerne mellem eleverne og lærerne bliver respektfulde. Så det er rigtig godt. Ja, og hvad har vi så fundet ud af med den her opgave?
ja, det var for det første rigtig spændende, og for det andet så har vi fundet ud af det med, at det er utrolig vigtigt, at lærer og elev har fælles repertoire. Fordi ellers så, ja, så får man en dårlig stemning i klassen, hvis man ikke har det. Og ja, det kræver, at man kan bruge ironi, hvis det er, man har det. Ej, undskyld, omvendt. Man skal have det for at kunne bruge ironi. Hej.